Hey, Judex her. Hvis du godt kan lide mine videoer, så kunne det være sindssygt fedt, hvis du havde lyst til at gå ned på linket lige ned i beskrivelsen og tjekke min merchandise ud. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny Roblox video her på kanalen. I dag så sidder vi inde i Fame Simulator, som I kan se, og vi skal simpelthen bare have tjent en masse penge. Jeg aner ikke lige, hvordan jeg har fået 11.000, fordi lige da jeg loggede ind, så havde jeg 8.000 følgere. Og nu har vi 11.000, og jeg får altså kun 750 per klik, og jeg har ikke klikket nogen gange, så jeg tror ikke... Nej, jeg ved det ikke helt. Men i hvert fald velkommen til endnu en ny video herinde i Fame Simulator. Vi skal simpelthen spille noget mere. Det her det er anden episode. Jeg ved ikke, om vi kan kalde den episode, men det er i hvert fald anden video med Fame Simulator. Så hvis I gerne vil se mere af det, så skynd jer at smide et like allerede nu. Og skynd jer lige ned og skriv det i en kommentar. Det vil være super, super fedt. Derudover så må jeg også meget gerne lige hjælpe mig med at svare på, hvad jeres yndlings musikgenre den er. Så jeg har lavet nogle valgmuligheder. Og ud fra de valgmuligheder, så må I meget gerne vælge, hvad I allerbedst kan lide. Det betyder ikke nødvendigvis, at det er jeres yndlingsgenre, men sådan den I bedst kan lide af de genre, som jeg har skrevet. Så det må I simpelthen meget, meget gerne gøre. Det vil være super, super nice, hvis I har lyst til lige at skrive det. Det vil jeg meget gerne høre. Jeg er meget interesseret i sådan at høre, hvad for noget musik I godt kan lide. Men i hvert fald, velkommen til den her video. Skynd jer lige ned og tryk på abonner-knappen og tryk på klokken lige bagefter, så kan du simpelthen være så heldig at komme op og blive dagens subscriber i næste video. Ligesom den her person, som der simpelthen er dagens subscriber i den her video. I hvert fald stort tillykke til dig, og tusind tak for at have skrevet den søde kommentar, og tak for at have subscribet. Og hvis man som sagt gerne selv vil blive dagens subscriber, så skal man bare lige skynde sig ned og trykke på den røde abonner-knap og trykke på den der bling, klokke dims bagefter. Så skynd dig ned og tryk på de to ting. Det vil være super, super nice. Det går sindssygt stærkt på kanalen i øjeblikket. Vi får 200-300 abonnenter hver dag. Lige i øjeblikket. Det er i hvert fald fuldstændig sindssygt, at der er så mange, der abonnerer hver dag. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg forstår det slet ikke helt. Men i hvert fald velkommen til kanalen. Mega fedt, at I har lyst til at følge med. Og hvis I er nye, og I ikke har abonneret endnu, så skynd jer lige ned og gør det. Det kunne være super fedt. Men ja, som I kan se, så står vi simpelthen herinde, og vi har vores små slaver, som løber rundt og hjælper os med at finde en masse følgere herude i marken. Så de er i hvert fald rigtig det gode. De er, jeg tror, de er level 15 stykker. 15, 15 og 11. Okay, så det er meget godt. Man får i hvert fald en masse. Det er sådan lidt mærkeligt, fordi jeg tror, man får følger af det, er jeg ret sikker på, men det er i virkeligheden åbenbart bare likes, tror jeg. Men når man går herover, så kan man købe likes. Nej, så køber man dem for følger, så jeg forstår det ikke helt. Nå, vi har 18.000 nu. Jeg ved ikke helt, om vi skulle købe nogle flere af de her slaver her, så det bliver lidt bedre, eller om vi skulle løbe over til den næste sektion. Og prøve, hvad er det egentlig den næste sektion den koster? Vi skal lige finde ud af, hvad den næste den koster. Så kan de lige kan de lige finde ud af at finde nogle mønter imens her. Sådan der, og så kan jeg tage nogle billeder også. Det er også super nice. Så skal man bare lige tage billeder. Skal den lige tage den der store kiste der? Nå, okay, den er væk nu. Der er også en kiste herover. Hvorfor er ham der? Han ser sådan vildt høj ud i forhold til mig. Hvorfor er jeg så lav, og han er så høj? Det forstår jeg ikke. Hvordan kan han være højere end mig? Det giver jo ikke nogen mening. Kan man det? Kan man lave om på sin højde inde i Roblox? Jeg er altså ret ny til Roblox stadigvæk, det må jeg altså lige huske. Der er en god kiste her. Okay, kom så. Hvad får vi ud af den her kiste? Ja, de skal jo bruge lang tid på sådan en kiste. Okay, vi får rigtig, rigtig meget ud af den. Jeg tror, vi får... Okay, hvis vi skal give et skud på, hvad vi får... Nej, det kan man jo se der, kan man ikke? Får man ikke bare sådan... Der stod 4.000 eller noget i starten, så jeg tror, vi får 4.000 eller noget følgere. Men jeg er ikke helt sikker. Er det så meget, man får, eller får man mere? Nu får vi at se. Hvad får vi? Vi får... Okay, vi fik nogen og 10.000 eller sådan noget. Det var da ret sindssygt. Hvorfor fik vi så meget? Det forstår jeg slet ikke. Nå, jamen så må de bare lige prøve lige at arbejde lidt med de der stacks der. Så ved jeg slet ikke, hvad man kan her. Næste 750.000 følgere, så nogen får vi da slet ikke, mand. Så meget kan man da slet ikke have, kan man det? Det kan man nok godt. Dallas, USA. Okay, så vi kan næsten komme til Dallas, USA. Eller nej, faktisk overhovedet ikke. Er de færdige med dem der derovre? Jeg ved ikke, når hende der, hun står stadigvæk og knokler med sin. Okay, nå, jamen, vi får da hurtige følgere af det her. Det går da meget godt, synes jeg. Hvor blev min sidste følger? Okay, hun er færdig nu. Så må de, de må lige hurtigt gå lidt videre med dem her. Det er altså ret, jeg ved ikke helt, hvad man ellers kan lave inde i det her spil. Skal man bare have følgere, eller kan man købe noget? Vi kan selvfølgelig købe bedre, hvad kan vi købe bedre af? Vi kan købe bedre kamera. Det kunne være fedt måske. Det vil faktisk hjælpe rigtig meget, hvis vi bare købte et sindssygt godt kamera. Men jeg synes allerede, at vi har et rimelig godt kamera, tror jeg. Jeg tror, at vi har et rimelig dyrt kamera. Lad os lige prøve at løbe derover. Det er vist også noget med, at man kan betale rigtige penge for ligesom at få adgang til, til at kunne teleportere rundt. Sådan at vi kan teleportere over til... Hvorfor kan vi slet ikke tage dem her? Hvorfor kan vi ikke tage sådan nogen? Nå, de ligger bare der. Jeg tror, man kan købe adgang til, at man kan teleportere, men jeg er faktisk ikke helt sikker, hvordan man gør det. Det er nok ikke det andet. Kan det være den her? Nej, det er heller ikke den. Jo, Game Pass required. Nej, nej, det forstår jeg ikke. Det koster Roblox. Vent, kan man få YouTube World? Jamen, nå, jeg forstår ikke helt det her. Okay, der er en shop her, ikke? Og der kan man få... Er det noget med, at man kan købe noget her? Nej, hvor er det, man kan købe ting?
Jeg forstår simpelthen ikke det her spil. Jeg forstår det ikke. Jeg er noob, og jeg forstår ikke spillet. Men jeg tænker bare, at vi prøver at løbe herover til... Nu kan de lige tage dem der på vejen. Åh, der er en stor en her. Der er en rigtig stor en. Du kan lige gå i kast med den der. Så får vi lige nogle followers ud af den. Bum. Nice. Sådan der. Og bam. Hov, ikke så billeder. Eller jo, det er egentlig fint nok. Vi skal også have en masse billeder. Vi er allerede oppe på 75.000 følgere nu. Okay, kan vi ikke købe et sindssygt godt kamera for det? Har vi det her kamera? Var det det, vi købte i sidste episode? Har vi det kamera? Det ligner lidt det kamera, som... Ja, det er det, vi har. Okay, men så skal vi ikke have et bedre kamera. Så skal vi jo have nogle bedre af dem her. Hov. Ja, så lad os... Hov, nej, ikke sådan der. Lad os prøve at købe den her. Skal vi gøre det? 25.000 følger. Ja, det gør vi. Så, nu skal vi have noget godt. Kom med noget godt. Vi kunne også spare op til den til 125. Nå. Holy hex. I må by the way meget undskyld, men jeg er stadigvæk en lille smule sløj. Det må jeg så lige bære over med. Jeg håber, at det går. Det håber vi. 31! What? Okay, vi skal væk med ham der 14'eren der. Unequip. Så. Og så 31'eren. Equip. Sådan der. Og så, jeg vil rigtig gerne spare op til den næste. Okay, det gør vi lige. Vi sparer lige op til den næste. Hvorfor kan man ikke få sådan nogle sko, hvor man bare sprinter mega hurtigt afsted? Det forstår jeg seriøst ikke. Man skal bare løbe så langsomt. Det gør alle andre også. Alle løber bare langsomt. Der er seriøst et eller andet med, at man kan købe noget, sådan som man løber hurtigere, tror jeg. Jeg ved bare ikke lige, hvordan man gør. Jo, her teleport to a stage instant. 39 Robux. Er det meget? Hvad kan 39 Robux? Hvad er 39 Robux? Det må jeg lige skrive. Hvor mange danske kroner er det? Fordi så skal jeg da lige se, om jeg kan overveje det. Men jeg er ikke helt sikker på... Okay, det er nok ikke så meget igen. Det er nok en af de billige ting. Jeg er ikke helt sikker. Skriv lige, hvor meget... hvad var det? 39 Robux, det er i danske penge, hvis I ved det. Altså, jeg er seriøst mega forvirret. Jeg ved ikke engang, hvad en Robux er værd. Altså, jeg er seriøst noob. Hvis man spiller Robux, og man ikke ved, hvad en Robux er værd, så er der noget galt, tror jeg. Nå, vi løber bare ind i den anden verden her. Jeg tænker godt lige, vi kan skaffe de der 125. Ellers så skal vi skaffe mere. Skal vi skaffe mere end 125? Uha, det kunne være ret vildt. De er altså sindssygt gode, dem her. Prøv at se ham der. Han er allerede færdig. Han er også i level 31. Han er jo fuldstændig vanvittig. Prøv at se sådan en kæmpe stack der. Hvad tager han? Okay, det går rigtig, rigtig hurtigt. Han er altså rigtig god, ham her. Han er ret effektiv. Det må jeg sige. Det er klap på skulderen for ham. Eller jeg skal tage klap i hænderne. Klap på skulderen, det var det, jeg mente. Okay. Men vi tjener i hvert fald bare en masse penge, tænker jeg. Og så... eller ikke penge, det hedder followers. Jeg sammenligner det med magnet simulator. Det må jeg undskylde. En kæmpe kiste. Nej, det er på den anden side. Vi skal have kister herinde jo. Der er bare ikke nogen kister. Nå, ja, okay. Vi skaffer i hvert fald en masse følgere, og så må vi se, om vi kan købe noget grineren. Prøv at se, vi er levelet op til notable. Jeg aner ikke lige, hvad det betyder. Det er vist sådan noget med, at jeg... Ja, jeg ved det ikke helt. Nå, vi er i hvert fald notable nu, så det er ret nice. Vi er faktisk også kommet op og fået, vi er på 125 nu. Jeg ved ikke, om vi skal spare op til de 200, eller om vi bare skal køre videre i det her. Altså, det er ret, det kører meget godt for mig lige nu. Men det er bare sådan en lille smule kedeligt at tænke, eller sådan at kigge på. Så jeg tror bare, at vi lige tjener en masse følgere, og så vender vi tilbage lige om lidt. Vi har fundet en skattekiste, prøv at se. Og vi har fået dem alle sammen til at gøre det på én gang. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Ej, hvor er det sindssygt. Vi har nogle rigtig gode slaver nu. Og så får vi bare lige... Okay, vi er oppe på 224.000 følgere nu. Det er godt nok mange. Jeg tror, at vi skal prøve at løbe over i shoppen nu. Og så må vi se, hvad vi kan få ud af det her. Lad os håbe, at vi kan få noget godt. Jeg tror næsten... Hvad skal vi gøre for at få... Vi skal næsten bare have et bedre kamera, tror jeg. Ellers så skulle vi spare 750.000 op, sådan så vi bare lige kunne åbne for den der. Fordi man skal jo egentlig ikke rigtig bruge pengene på at åbne. Man skal bare have dem, og så kan man komme derind for evigt. Så jeg tror egentlig bare, vi sparer op til 750.000. Og så må vi se, hvor lang tid der går, før vi har det. Hvad har vi fået? Badge awarded. Dulex Roblox 1. Vent. Jeg er influential nu. Okay, hold da op. Okay, nu føler jeg mig rigtig stor lige pludselig. Out of nowhere. Let's go, man. De er slet ikke færdige. Hvad laver hende der? Hvad? Så. Nu må jeg lige stoppe her. Så, og dig, og du går der. Sådan der. Perfekt, det er den gode, der tager den store stack. Det passer perfekt. Sådan der. Og så kan de andre, hende der, hun kan løbe derovre. Så er der også en stor stack herovre, den giver også godt. Men der er en skattekiste. Okay, tag den der hurtigt, og så løber vi over. Nej, han tager skattekisten nu. No. Men der er nogen, der sender mig trades nu. Hvad kan man trade med? Han har en 61'er. Okay. Vent, jeg giver alt mit... Og jeg får en 61'er, en 45'er, en 8'er. Vent, er det en god trade? Det er det da, han er jo sindssyg ham der. De er jo mega gode, jeg accepterer bare den her. Det er altså langt bedre, tror jeg. Sådan, let's go. Jeg accepter. Er det fair? Kan jeg få lov til det? Hallo? Accept. Jeg ved ikke engang, er de her overhovedet gode? De må jo næsten være gode. En level 61'er. Waiting. You give. Hov, vent lidt. Nå, det er slet ikke sådan, det fungerer. Han har alt det der. Okay, decline. Jeg forstår ikke helt det her trading-system, må jeg nok ærligt indrømme. Lad os se, hvis vi giver det her, ikke? Så siger vi...
Jeg kan ikke vælge noget af hans. Nå, jeg forstår altså ikke det her. Trade ended. Jeg forstår ikke de her trades her. Der er en ny en. Trade accept. Lad os prøve at se. Hvad vil han give? You receive. Han har ikke trykket på noget, har han? Vil han give mig noget af det her? Jeg forstår det ikke helt. Han har altså også rigtig gode pets. Jeg tror ikke, han vil. Hvis jeg nu siger det der. Hvad vil han give for de tre? Giv mig dine tre bedste. Har han ikke lige. Hvis han kun giver mig to, så bliver jeg sur. Ellers så uvent, vi kunne gøre. Jo, det er fint, det er fint. Hvis han kan give mig to. Men han, det er mærkeligt, han inviter mig til en trade. Og så vil han ikke engang give mig noget. Det forstår jeg ikke helt. Decline. Farvel. Du vil slet ikke trade. Han vil bare ind i menuen og trade. Det forstår jeg slet ikke sådan noget. Hvorfor kan jeg ikke return team members? Hov. Hvad laver de? De står bare og kigger. Kan de så lige? Hallo. Hvad laver I, gutter? Hvorfor står I der? Hallo? Jeg forstår ikke, hvad mine gutter de laver. Nå, det var først der, hvor min trade den blev declined. Okay. Okay, jeg tror, det er lidt buggy, det der trade-system der. Det fungerer, hvis det ikke helt. Har vi ikke? Der er en skattekiste. Kom, løb, mine små slaver. Hurtigt ind. Ham der, den anden influential, der er højere end mig og har længere ben end mig, af en eller anden underlig årsag. Han lige pludselig får skattekisten før mig. Hvem er det der? Hold da op, han har sådan et guld-outfit. Okay, så tag min skattekiste. Og så skal vi skal lige skaffe de der 750.000. Det går nok lidt tid, så det venter vi lige med. Eller, det var ikke det, jeg mente. Jeg siger bare, at vi vil. Der er en skattekiste med her. Kom så. Jeg mener bare, at det vi gør nu, det er, at vi klipper, og så har vi 750.000. Der er en til, der vil trade med mig. Lad os se, om han har noget godt. En 50'er. Vi kunne godt bruge en 50'er. Vi kommer også højere og højere op i level med dem her. Hvis vi nu giver en 20'er, en 10'er og en 14'er. Nej, han vil nok have en. Hvad vil han have? En 50'er? Så vil han have den der. Og så siger jeg. Seriøst, kan vi slet ikke? Jeg vil gerne have den der 50'er der. Trading with Chris. You receive. You give. Vent. Nu kan det mene. Jeg vil ikke have den der level 1. Det er jeg lidt ligeglad med. This trade was complete. Fik jeg noget ud af det? Ej, jeg gav ham bare ting. Nej. Okay, det var slet ikke det, jeg ville. Nå, så dum kan man jo også være. Lige så dum som mig. Nå, jamen, så ved jeg ikke helt. Så har vi altså bare dem her. Fair nok. Okay, så vi har de her dårlige nogen nu. Men vi skal jo bare lige op og have 750.000. Så kan vi altså købe nogle bedre slaver. Det var godt nok dumt. Jeg troede, jeg fik de der ting, som han havde lagt ind. Jeg forstår ikke det der trading system. Det giver ikke nogen mening. Der er jo ikke nogen af dem, som der gør noget. Nå, jamen så kommer vi altså lige til at give ham nogle ting. Nå, der løber en well-known der, okay. Ja, lad os se, han hedder Letty Game. Han har 2 millioner følgere, alright. Ja, jeg er jo lige ved at være deroppe af. Jeg tror ham der, den lille level 1'er, han skal have lidt hjælp derovre. Mine små slavevenner, sådan der. Vi er lige ved at være oppe af han nok. Er der nogen, der er faktisk en kiste derovre? Jeg tror den er lilla, den kiste. Okay, der var en, der tog den der. Nevermind. Lad os se, kan vi ikke lige tage nogle store stacks her? Så, I to, I kan godt lige tage de store stakke her. Og så ham der, han kan knokle med den der. Ej, hvor er det synd. Hvor er det synd, sådan en lille level 1'er. Ej, er han kommet level 2 endnu? Han er ikke engang level 2. Han er tæt på level 2. Okay, det er lige før, at jeg næsten bare. Jeg ved ikke helt. Nå, jamen, ej, hvor er det nederen seriøst, at han skulle få min gode nogen. Nå, vi er i hvert fald oppe og have nok nu. Er vi ikke? Jo, vi mangler lige 3.000. Okay, bare lige 3.000 følgere. Det kan vi da sagtens få. Sådan der. You have. Yes. Let's go. Vi er simpelthen i Dallas nu. Lad os se, hvor stærke de her kister, eller ikke stærke kister er, men lad os prøve at se dem. Jeg overvejer seriøst lidt at købe det der teleport noget, bare fordi at det er lidt træls at løbe frem og tilbage hele tiden, når man skal. What? Der er mange følgere inde i sådan en kiste. Hold da helt op. Okay, er min sidste med? De står alle sammen ved den. Alright, jamen lad os lige prøve at se, hvor mange følgere den her den giver, når den er færdig. Så lad os lige prøve at klippe, og så ser vi, hvor mange der er. Hvor mange den giver, når den er færdig. Okay, alle sammen, den er seriøst lige ved at være færdig nu, som I kan se. Så 5.000 mere, og så er den der. Det bliver spændende. Jeg står bare og tager billeder af, mens det er seriøst det eneste, jeg sådan rigtig kan gøre, mens jeg venter. Okay, lad os se, hvor mange har vi. Vi har 800.000, og 1,1 million. Vi er well known. Yes, vi er blevet well known inde på Roblox Fame Simulator. Let's go. Lad os lige løbe over til shoppen for at se, hvad vi kan købe. Okay, jeg tænker, at vi køber et kamera til 600.000, fordi vi kan ikke købe den til 1,5. Så vi køber den her. Det er en telefon. En klaptelefon. Nej, kan man få iPhone så alt muligt? Det kan man faktisk. Okay. Nå, jamen så køber vi en klaptelefon. Lad os gøre det. Køb. Så, hvad tjener vi per klik? Er vi klar? 4.000 per klik. Okay, let's go. Hold da helt op. Lad os se, hvad koster de her? 125. Vi skal lige have nogle gode nogen. Kom med nogle rare nogen, please. Okay, jeg tror bare, vi køber en masse, så ser vi, hvad vi kan få. Okay, en Guts Galaxy. Ser den god ud? Det gør den vel, gør den ikke? En level 40? Okay, nice. Lad os se, hvad kan vi ellers få? Vi køber bare nogle stykker. Hvad er rare?
Åh, den var common. Okay, så vi skal bare have den der, der ligner lidt en drage-agtigt noget med horn, eller sådan lidt. Ja, vi skal have den, der ligner lidt et monster med horn. Lad os prøve at se, om vi kan få den. Okay, en repotted, det var ikke lige den, vi ville have. Vi prøver at åbne en til. Kom så, giv mig en rare. Please give mig en rare. Det her, det bliver den anden sidste, vi åbner, så vi kan åbne en til. Og vi fik den ikke. Vi fik en Guards Galaxy. Vi prøver simpelthen lige at få en rare. Det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne få sådan en rare der. Okay, let's go. Den sidste. Kom så. Giv mig en rare. Giv mig en rare. En Guards Galaxy igen. Okay, nå. Har vi så tre af de der gode nogen? Oh, vi har. Ja. Okay, vi har også ham her. Hvad, er han god? Eller er ham her lige så god? Jeg tror, de er lige gode. Okay, nå, men så må vi bare tage. Jeg tror bare, vi unequipper alle dem her. Unequip. Og vi unequipper ham der. Og vi unequipper ham der. Og så har vi tre ens pets. Det der er ret fedt, synes jeg. Eller ikke pets. Sådan nogle members hedder de. Der står members. Team members, det var det, jeg mente. Sådan der. Let's go. Det ser ret sindssygt ud, det her. Gør det ikke? Det synes jeg i hvert fald selv, det gør. Og så har vi lige fået en ny telefon. Super, super nice. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har nydt den her video her. Hvis I har, så smid en lille like på den her Roblox-video. Det vil være super, super nice. Og så ved jeg også, at det er noget, som I gerne vil se mere af. Og så håber jeg egentlig bare, at I har nydt den. Skynd jer ned og tryk på subscribe-knappen, så rammer vi snart 70.000. Og der sker noget sindssygt, når vi rammer 70.000. Så I kan glæde jer alle sammen. Det kunne være super, super fedt. Og se en masse støtte på det, som jeg smider op som 70k special. Det bliver spændende. I hvert fald tusind tak, fordi I kiggede med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej!